Ja, så kommer der en lille sejlbåd. Ja. Det er noget, I kender, ikke? I med ud og sejle en gang imellem, ikke? Ja, ja, du bliver søsyg og kastet op, ikke? Du var så sød, da vi var over på ben, og du blev væk, ikke? Nej, altså. Det er det, der er så sødt ved Pumpat, hun forsvinder så lidt, ikke? Fordi hun er så lille. Så måtte du sove, Tycho Brahes ruin, ikke? Ja. Kan du sige sejlbåd? Sejlbåd? Nej, altså. Lad os ikke. Gud. Det var flot, ikke? Nå, så kommer der en lille grisebarsel. Nej, det er mig. Nej, nej. Ja, det er dig, Pumpat. Kan du sige gris? Gis. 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 Nej, hvor er du sød. Nu skal vi skåle, ikke? Nu skal vi skåle, ikke? Skål, skål. Skål for Vietnam, ikke? Ja. Jeg ved, hvor fanden I kommer fra, ikke? Ja.